Hej og velkommen på toppen af Als, nærmere betegnet Nordborg. Vi står her i Søvænget, som er blevet renoveret. Søvænget i Nordborg er blevet renoveret og har blandt andet fået en ny rund bro, der indbyder til underlige gåture området ind i. Broen er tilplantet med vilde blomster og urter, som snart vil dufte, lyse op og styrke biodiversitetet. Fra broen er der en smuk udsigt over til Nordborg Slot. Genforeningsstenen har fået en flot placering i parken i Nordborg. Håbet er, at mange både lokale og turister fremover får glæde af parken og dens flotte faciliteter.